Hvad er kompetencehjulet? Hvordan anvendes det til planlægning, indsats og dokumentation? Kompetencehjulet består af 3 dele. Den første del er en læringsplatform, som indeholder en udviklingsbeskrivelse af børns udvikling fra 0 til 6 år. Udviklingsbeskrivelsen bygger på anerkendt forskning om børns udvikling og er detaljeret beskrevet i alle læreplanens temaer. Her kan det pædagogiske personale finde relevant faglig viden, teori og metoder, som de kan bruge i deres arbejde. Den anden del er en fysisk spørgsmålsguide, hvor kompetencehjulets udviklingsbeskrivelse er formuleret i observerbare tegn på børns læring. Pædagogerne kan bruge spørgsmålsguiden til at observere børnenes udvikling i dagligdagen. Den tredje del er børneobservationsredskabet, kompetencehjulet Smart. Her registrerer personalet deres observationer af børnenes udvikling i alle læreplanens temaer. Når de er færdige med at registrere deres observationer, vises de i barnets kompetencehjul. Når personalet er færdige med deres registreringer, drøftes de med kollegaerne. Ud fra børnenes kompetencehjul finder de i fællesskab ud af, hvilke områder de vil sætte fokus på. De beslutter, at der skal fokus på temaet kommunikation og sprog. Via kompetencehjulets vidensunivers finder de inspiration til aktiviteter og lege, der understøtter børnenes sproglige udvikling. Er der børn, som har behov for en særlig indsats, opretter de en smittehandleplan. I de daglige aktiviteter og lege har det pædagogiske personale fokus på børnenes sproglige udvikling i forhold til de udvalgte temaer. Efter nogen tid opdaterer personalet børnenes kompetencehjul, så de kan se børnenes udbytte af den pædagogiske indsats, de har tilrettelagt for børnene. Herefter evalueres børnenes udvikling i samarbejde med en kollega. De sammenligner børnenes kompetencehjul, hvor de kan se, hvordan børnene har profiteret af den pædagogiske indsats for kommunikation og sprog. På den måde arbejder institutionen med løbende dokumentation af børnenes udvikling. Med kompetencehjulets datamodul kan de pædagogiske ledere løbende dokumentere, hvordan institutionen arbejder med børnenes udvikling, trivsel, læring og dannelse, og dermed hvordan børnene udvikler sig i institutionens læringsmiljø. Med data kan de vise udviklingen for en bestemt gruppe børn, f.eks. en stue eller en årgang. Det er også muligt at vise det enkelte barns udvikling, f.eks. hvis der er tale om et barn, som får en særlig pædagogisk indsats.